Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Minecraft. Jeg havde tænkt mig i den her episode, at vi skulle tage til Nether og så lave en Nether World farm. Fordi at hvad hedder det? Det bliver noget vi får brug for, når vi skal lave flere potions. Og nu skal jeg lige se om jeg kan huske. Brug mig et stykke Nether World til det. Vist der. Nej, jeg kan ikke huske hvordan det var. Vi skal i hvert fald til Nether, og så skal vi have plantet noget Nether Wart, og så ja, bare sådan så vi kan få noget mere faktisk. Og ikke dig igen. Shit. Jeg tror vi laver sådan en indgang der. Bare sådan, så vi kan få noget fred. Så nu ved jeg ikke helt, hvordan det fungerer med Netherworld. Men hvis det er så simpelt, som jeg tror det er, så skal det bare plantes sådan her på sådan på slow sand. Og der skal ikke noget andet til at holde i live. Hvis jeg har ret, får vi at se. Men i hvert fald så kommer vi til at få godt med Netherworld ud af det. Og vi skal have, vi tager bare lige fire stykker med tilbage. Og så går jeg, måske lige tilbage først. Så går jeg ind og så på Minecraft Wiki, og så skal jeg lige huske. Nå jo, det var Blaze Rod, var det ikke? Nej, jeg kan ikke huske det. Jeg går lige ind og finder ud af, hvordan man laver det igen. Minecraft Wiki. Potion. Okay, lad mig så se, hvad det første var, man skulle gøre. Der var billedet. Det første man skulle gøre var, nå jo, det skal være en vandflaske. Det har jeg glemmer hver gang. Så må vi lige hente den igen jo. Kan vi lige putte. Hov, det skal vi ikke gøre. Så må vi bare op og hente noget der. Noget vand. Nå, man kan ikke shift-klikke ind. Det synes jeg godt, de kunne lave. Jeg ved godt, man kan lave nogle af de der cauldrons, eller hvad det hedder. Men hvad hedder det, jeg ved ikke helt, hvor meget det er nødvendigt. Man kan jo bare have en uendelig vandkilde nede i sit hus. Det er det samme, kan man sige. Jeg ved altså ikke lige, hvor vi skulle have en her. Man kan lave en i væggen, så kan vi have en bare sådan. Eller man kan have den i gulvet, men det har jeg ikke så meget. Jeg har ikke lyst til at ødelægge mit gulv, så jeg smider lige resten ind. Jeg skal lige have et stykke rød sten. Var det ikke? Sukker. Jeg kan overhovedet ikke huske det. Jeg skal lige vende mig til det. Men jeg havde lavet nogle dage, jeg var hjemme efter det der kaktus. De gør det så meget hurtigere. Nå ja, sukker. Okay, og så skal vi have lavet
Det her rum, tror jeg, ellers gør vi det, vi gør det i det her rum, har weedfarmen. Og det kræver jo så lige, at vi cutter af for det her. Og lad mig så sige, så skal alt det her lige væk. Fordi vi skal jo have lavet det samme som herover. Og det kan jeg ikke helt huske, hvordan man gjorde. Vi har redstone torches. Det var det, jeg gik ind for. Og vi skal have sådan en, og sådan en. Okay, pistons. Så kommer du bare fra den anden side. Gør det ikke særlig nemt. Pistons, pistons, pistons. Hvor har vi dem? Her. Sticky pistons. Og det er på de her to. Pressure plane kommer til at være her. Så kommer der til at være open block der, redstone, torch. Perfekt. Og den fjerner vi lige bare sådan, så vi kan komme ind. Så skulle vi bare have, den her den skulle være sten. Og så skulle vi bare have redstone, der kører for den der over til. Hvis jeg har ret. Perfekt. Så virker den. Det er ikke så svært. Jeps. Så skal vi lige have timet minecastene, fordi jeg har tænkt mig at smide to ind nu. Nu skal vi lige se, hvornår det er, vi skal, hvis vi gør sådan her. Så når vi kan se den derovre, så... Eller nej, når vi kan se den... Kom ned for enden der, så smider vi den her. Bare sådan tjekker nu. Så burde de to gerne køre sådan. Nogenlunde. Nogenlunde rigtigt. Hvad så nu?
Nu skal jeg jo faktisk bare have udhulet alt det her ind. Og det gør jeg jo uden at filme det. Og nej, sagde jeg ikke Netherworld farmen, at det var den jeg udhulede, eller hvad man skulle sige. Jo, det er det ikke. Wheat farmen. Nej, nu tror jeg faktisk, jeg sagde wheat farmen. Whatever. Så ser vi, hvad det bliver bragt ned til nu. Nej, det er ikke rigtigt. Det er bare ikke rigtigt. Det var ikke det, jeg ville have dem til. Jeg ville jo have dem til ikke at vare særlig længe. Nå. Hvad hedder det? Jeg ved godt, at det er en meget, meget kort episode, det her. Men hvad hedder det? Hvad hedder det? Skal jo bare udhule alt det derinde og sådan noget. Så der er ikke så meget at gøre ved det. Og så ses vi i næste video, forhåbentlig. Jeg har sådan lidt på fornemmelse, at den her video, den har været meget, meget, meget kedelig. Fordi jeg ikke rigtig har lavet noget. Det har bare været sådan små ting. Men i hvert fald. Så ses vi i næste episode. Håber jeg. Jeg må virkelig ikke lade den her episode være den der får jer til at stoppe med at se min let's play. Hvis I har set den hele vejen og sådan noget. Vi har heller ikke fået lavet loftet endnu. Nå. Men i hvert fald. Vi ses alle sammen. Hej hej.